David. Hvad har vi fået? Simon. Hey. Vi har fået alt det her udstyr her. Vi har fået at vide, at vi skal gøre med det, hvad vi vil. Så jeg spurgte Simon, om han var med til at bygge nok det vildeste gaming rig. Altså, det er en hel palle. Jeg mangler nyt derhjemme, så det er fint. Hvis den her video får mere end 300.000 likes, så får Simon den derhjemme. Ellers så får jeg derhjemme. 3 likes. 3 likes, og jeg får det. Men hvad er det? Det er en lastbil. Hva? Ja, det skal vi ikke lave nu. Men der er en lastbil her. Og hvis man godt vil vide, hvorfor der er en lastbil her, så tror jeg, man skal glæde sig til en video, der kommer om lidt. Men altså, vi kan bare se her. Det er et lastbilret. Men ja, det er en lastbil. Noget af det. Men det er ikke en lastbil nu. Jeg skal altså ikke køre lastbil. Vi skal bruge en lastbil. Du siger, vi skal have mere plads. Og hvordan får man flyttet noget fra A til B hurtigt? Ikke i en Toyota Aygo, vel? Nej, det gør man ikke. Nej, det gør man ikke. Så en lastbil er der her i. Men det allervildeste, som vi skal lave i den her video her, det er, at vi skal bygge det store. Altså det store. Prøv lige op. Det der, det er en fuld alu-rig. Og så er der et sæde inde i den her vist. Samlet set, så skulle det gerne blive en simulator, som kan have det her. Jamen, hvad er det her? Jamen, det her. Det er Asetek. Jeg er den eneste på kontoret, der nogensinde har prøvet Asetek's udstyr. Nej. Okay, men så er den eneste, der har prøvet Asetek Invictas udstyr. Jamen, jeg har også kun prøvet at trykke på deres pedaler, det er vist det eneste. Ja, okay. Ja, så det kan vist ikke tælles. Men det her, det er Invicta. Pedalerne og rattet og wheelbasen. Og det koster vel sådan 25.000. Så det er rattet, der skal sidde på selve rigget. 25.000. Og så skal vi have en computer, og vi skal have nogle skærme, og så skal vi have monster. Altså, det ser kedeligt ud nu. Skal vi ikke pakke alle yderkasserne ud, så vi kan se, hvad der er indenunder? Jeg ved godt, hvad klokken er, ikke? Der er meget. Vi pakker det hele ud. Det, som Ronny han prøver at sige, det er altså, at vi skal bygge et simracing setup i dag for 50.000 kroners værdi. Og vi har fået sindssygt mange dele ind ad døren. Derudover så teaser han altså også til, at vi skal lave et lastbil setup, men det kommer altså først i næste video. Vi ved ikke, om den kommer i næste uge eller først om et par uger, men den skal I virkelig glæde jer til. Alle de her dele til de her setup, som vi har fået, de er altså fra Asetek, Next Level Racing og Mosa. Så tusind tak til dem i hvert fald for at sende alle de her dele, som vi har modtaget, som drengene altså er i gang med at pakke op lige nu. Hvis man godt kunne tænke sig noget af det udstyr, som vi pakker op i dag og som vi bygger i de her setups, så kan man altså tjekke det hele ud nede på linket i beskrivelsen, og man kan læse meget mere om både brandsene og de her ting, som vi bruger i setupsene. Men nu kan drengene få lov til at pakke færdigt, ikke også Simon? Ja. Ja, så det får I lige en timelapse af. Rattet vi skal bruge er fra Asetek og er et Formula Wheel Forte. Pedalerne er en Invicta S-Series, hvor der både er en bremse og en speeder. Og ratbasen er en Invicta, også fra Asetek, med 27 Nm. Til at hænge skærmen op har vi fra Next Level Racing en Elite, hvor der er plads til 3 skærme på. Så har vi sædet, som er også fra Next Level Racing, som er deres ES1. Og selve rigget også fra Next Level Racing, deres FGT Elite. Så er det blevet stillet op! Ja, og Simon har også stillet op. Vi er klar til at gå i gang med at bygge. Built for this elite, står der på den. Så det er bygget til eliten. Den her vejer 100 kilo, tror jeg. Er det sådan, man gør? Det er så overhovedet ikke sejt ud! Så er den bygget! Så skal du bare sætte den op på den, Simon! Men jeg tænker, skal vi starte med at bygge den store ramme? Det er nok en god idé. Jeg har en styr på det der. Så leger jeg Passenger Princess over hjørnet her. Princess? Passenger Princess. Det var tæt på lærreolen, det der. Jeg tror ikke engang, jeg kan få kniven ind imellem. Jeg er ligeglad. Jeg hygger bare. Simon, du skal også lave noget. Kan du ikke læse den her imens? Hold da op, nogle dårlige klistermærker. I virker ikke. Kan du ikke lige læse? Jo, jeg læser. Højde. Jeg tror ikke, man skal bruge den her. Tror du ikke? Nej. Kan du bygge sådan her i hovedet? Okay, jeg siger bare, at den kommer altså i rigtig mange stykker, Simon. Jamen, den her manual, den er jo også 100 sider. Hvad for nogle dele skal jeg så bruge, Simon? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvor den starter henne. Du skal bruge del nummer A. Del nummer A? Det er det, der står A. Jeg tror bare... Simon! Nej, det er det, har med. High five. Du samler det, Simon, ikke også? High five. Vi har lige møde. Den der, den er færdig. 10 minutter, så er vi tilbage. Okay, 10 minutter. Vi ses. Tror du ikke, han skal lave noget? Du må faktisk gerne lave noget, mens vi er væk. 10 minutter? Ja, 5 minutter. 10 minutter. Ja, okay. Tak. Godt møde. Okay, han er gået. Okay, ja. Så Simon, så er der simpelthen gået en time. Er der kun gået en time? Det tror jeg jo. Det føles som en evighed. Ja. Men vi er nået så langt her. Og så tænker jeg nok, okay, det er ikke så langt. Bam! Det er egentlig heller ikke så langt. Ikke på en time. Men det tager lidt tid. Er du klar, hvor mange skruer der er? Jeg har været selv en del til at samle... Altså, jeg samlede det med dig jo. Og hvor er Ronny? Kan vi lige snakke om det? Bange, det ved det. Alle snakker om det. Ja, så Ronny han har været væk den sidste halve time. Team. En time, ja. Men mig og Simon hygger os! Ja, ja. Ja. Yeah. Vi skal i hvert fald have fået det samlet helt færdigt. Det er egentlig kun rigget, vi er nødt til. Vi har slet ikke pakket nogle af de andre ting op, men det er simpelthen status. Det tager lidt tid, men det handler altså også om, at det lige bliver gjort ordentligt. Simon, skal vi ikke bare sige, at vi ses igen om en time igen? Jo. Vi ses.
Status er, at det her det har taget alt for lang tid. Det er mig, der har samlet det hele. Jeg fik meget lidt hjælp fra de andre af. Så det statusen er indtil videre, det er, at den er sådan her. Der er ikke noget sæde på, der er ikke noget ret, der er ikke nogen pedaler. Det kommer på senere. Vi har fået sædet nu. Sædet der her, så den kommer til at sidde sådan her. Se, så sidder sædet sådan. Hvad laver han? Hallo! Hallo! Jeg skulle bare lige have dem her nede i enden, ikke? Det var den nemmeste måde at gøre det på. Ja. Okay. Jamen det er simpelthen det, vi skal have til den her sæde, tror jeg. Eller ved jeg, fordi det er mig, der samlede den. Og så er den faktisk ved at være færdig. Men hvis vi lige skal være helt oprigtige, så er den her jeg samlet helt alene. Helt alene samlet jeg den her. Der er 4 stolper og 3 skruer. Ah! Så er mig og David. Jeg vil jo nok slidt og slæbt svedt. Ja, jeg har faktisk hjulpet jer herover. Ja, du har kigget på den. Jeg har faktisk også været en del af det her projekt herover. Jeg har for eksempel skruet dem her på. Så det er faktisk næsten halvdelen, jeg har lavet, så nu skal I ikke komme for godt i gang. Men som hvis vi lige kigger herover igen, så er det mig, der har samlet den her helt alene, uden hjælp. Super. Status bliver, at vi lige monterer det færdigt, og så har vi rigget færdigt. Så skal vi have nogen til at rydde op. Det tænker jeg, det må David, når han bare er kameramand. Han er ikke lavet noget. Det må David, der rydde op, når der er vi færdige. Og så holder vi en god, lang weekend. Gør vi ikke sådan? Jo. Det går jo et par på ferie, altså. Så når vi er færdige med weekend, kommer vi tilbage, bygger det sidste færdigt. Tester den, se om det ikke er mega cool. Der var noget, du skulle bruge der. Det kunne jeg høre. Er det sådan, eller? Ja. Okay. Vi gider ikke mere nu. Nej. Klokken er mange. Hvem er taget til fange? Du er taget til fange. Jeg skal der med hjem. Kan du ikke også tage resten, eller? Nej, det er lidt. Nu har jeg ryddet op. Mm. Det er fordi, ellers så har vi en, der hedder Jes. Jeg ved ikke, kender du Jes? Han bliver galt. Han har sagt én gang til, så siger jeg op. Ja, det var det, vi nåede i dag på 4 timer. 5-8 timer eller sådan. Følg med næste gang, hvor vi følg med i næste år. Det er sådan, er det ikke sådan noget, man gør i sådan TV eller sådan noget? Og følg med efter reklamerne. Tid til reklamer. Her har vi fået de her mega fede køleskab hjem, og vi har blandt andet fået et creeperhoved hjem, et TNT-hoved køleskab, en lidt større creeper her om bagved, og så også nogle Xbox-køleskab, som er mega gode her til sommer, når det er varmt, til at holde jeres drikkevarer kolde. Okay, Billy, og nu videre i videoen. Så blev det dagen efter. Vi sagde jo sidste gang, at vi nåede ikke at blive færdige. Der har bare lige været et problem. Jes har ruttet op. Eller nej, det gjorde vi det selv. Nej, det gjorde vi faktisk selv. Ja, vi har faktisk selv ruttet op. Det skal ikke æren for. Jes har ruttet sjældent op. Det er helt vildt. Nå, men Simon, der er sket noget siden sidst. Jeg blev færdig med maskinen herover, og så fik jeg samlet det her. Jeg ved ikke, hvad der er David lavet, men jeg i hvert fald synes, jeg er noget langt. Det er da færdigt. Men der mangler jo lige lidt. Altså, vi kan jo ikke køre endnu. Så dengang vi var færdige i går, så tænkte vi, har der ingen skærm. Men prøv at se, hvad jeg har fundet. Ja, det er dem der. Jeg tog lige og ringte til Dahua. Så Dahua lige, de satte lige skub i det og sagde, i morgen, gutter, der har I skærm. Så nu har vi 3 styks, 34 tommer monitor, 200 hertz er det, sådan. 165. 165 hertz. Og computer, der har jeg fundet en legendarisk computer, vi skal bruge. Altså, det bliver et vildt setup, det her. Altså, hvis man skal købe det her setup, så vi kommer til at stå, så det er jo sådan 70-80.000, tror jeg. Men skal vi ikke få den bygget? Det var da en god idé. Du skal ikke slå på den. Det gjorde du da også. Jeg har ikke slået på den. Okay. Nå, lad os få den bygget. Som I kan se her, så er vi i gang, eller i fuld gang i hvert fald, med at pakke alle vores skærme op. De skærme, som vi skal sætte op på rigget her. Og så bagefter, så kommer selve rigget ind. Det bliver altså et vanvittigt setup. Jeg glæder mig. Du er vild med det. Altså, vi har jo den simulatoren her også. Vi har faktisk én simulator. Og det er et vanvittigt setup, men det her det er endnu vildere. Det bliver meget vildere. I skal glæde jer til at se det færdige resultat. Og det fede af det hele, det er, at du faktisk kan komme ind i butikken. Det her det er jo det bliver jo en del af butikken, hvordan man kan komme ind og se det. Altså det her det er vores RGB-rum, så vi har jo både noget RGB derovre, vi har en race sim der, race sim her, kommer en race sim her, og der kommer en race simulator mere, så der er jo en masse forskellige, hvordan du kan komme ind og se det i butikken, fordi vi har jo bygget det her som et hemmeligt gamer-rum. Men jeg tænker bare, lad os få sat alle de her skærme op, mens vi lige står og kigger på, at Simon han monterer skærmene, efter jeg har lavet alt det hårde. Det var Simon, der lavede det. Du har lige været væk i en halv time. Ah, han har været væk i en halv time. Men jeg synes det, du skal lige gøre det her. Lige brug et værktøj. Det han ved ikke, hvad værktøjet er. Det er fordi, jeg har brugt det. Den hedder en hammertong. Prøv lige at tage den lige. Se, han er slot. Er den ikke tung? Jo. Det er massiv. Det er nok ikke massiv. Men update. Vi har fået skærmen op, fået dem pænt sat og alt det her. Og så har vi fået selve rigget herinde. Og nu skal vi i gang med alt det tunge udstyr. Faktisk også det dyre udstyr. Simon, hvad koster den, du står med i hånden? Pinligt, hvis jeg ved det. 16.000? 15, tror jeg. Åh. Oh. Tror jeg. Men alligevel 15.000 for sådan en her kasse. Uanset hvad er det mange penge. Og så kommer rettet ved siden af til 5.000. Ja, for vi får ikke ret med til prisen. Skal vi ikke lige få sat det op, og så burde vi have en update til sidst? Så er vi simpelthen blevet færdige for i dag. Altså, den her video den splitter sig op over 3 dage. Det tager jo langt længere tid, end jeg nogensinde havde håbet eller troet på. Men som I ser, så har vi fået monteret basen. Rettet, start og stop-knappen, og det virker, så der er lys i nu. Vi har monteret speederen og bremserne derovre. Skærmene sidder, som de skal, og alt står bare mega lækkert nu. Det eneste, vi mangler, det er, at vi kan få downloadet Formel 1. Det er vi i gang med derovre.
Men Formel 1 tager simpelthen bare lang tid. 50 GB fylder det, så det tager lidt tid at downloade. Så når jeg har fået Formel 1, så er vi klar til at give den gas på den her simulator. Og jeg er sikker på, at det bliver monsterfedt. Så i morgen, der overrasker vi simpelthen Simon med, at simulatoren er færdig, og han får lov til at køre Formel 1 på den som den første. Hvis jeg ikke gør det for ham, det må vi se. Har Simon fortjent det, når man lige tænker sig om? Eller har jeg fortjent det? Jeg glæder mig faktisk lidt til at prøve den. Så er du på den der. Vi vender tilbage i morgen. Simon, imens du ikke har lavet noget, så har jeg jo lavet den her færdig. Og jeg synes, det blev meget godt. Der er lidt kabel, Marve, det vil jeg godt indrømme. Det nåede jeg ikke lige. Det ville ikke have været, hvis jeg havde lavet den, siger jeg bare. Men sådan er det, når man står selv med sådan et projekt, der skal bygge det hele selv fra bunden af. Det har vi jo heldigvis på video. Nå, det har vi. Vi har det hele på video, at det er okay. Mig, der har bygget, okay. Bygget og ja. Adder bygget. Altså, nu har vi fået Aztec på. Det er med Megaride RGB-lys i, kan du godt se. Prøv at se. Megaride. Og så kommer den derovre, Det er så lækkert. Og det samme kan man faktisk sige herovre. Megaride RGB-lys. De er faktisk droppet ind på shoppen, så du kan faktisk være en af de første, der får dem. Men jeg tænker, vi skal i gang, Simon. Ikke alt det der... Jop. Det vil han sige hele tiden. Så skal vi slå sten, saks, papir, hvem der starter? Okay, på nu. Ja. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Det er jo faktisk lidt... Kan vi ikke aftale den, der bygget mest, starter? Jo, Simon, så er det egentlig også fair nok. Det er mig. Vi har på video. Simon, du starter. Tak, det vi har på video. Altså, når man har på video, det er mig, der er bygget med. Så skift gear. Brems. Skift gear. Brems. Skift gear. Prøv at se, jeg havde vundet det der spil. Han er aldrig i mål. Jeg får vinderen. Vinder, altså. Kys og tårer. Nu kører jeg faktisk bare ind i væggen nu. Lige imens Simon han jo har fået lov til det, altså, så er det også min tur bagefter, gør Simon? Kan jeg lige fortælle lidt omkring det hele her. Vi har én skærm, to skærm og tre skærm. Det er alle tre Dahua-skærm, 34 tommer, 165 Hz. Vi har et fuldt alu-rig i både ramme og selve skærmholderne her. Så det er til tre skærme, det er faktisk også mulighed for en fjerde skærm, som man kan gå hen over her. Normalt vil der faktisk også have kørt skærmene tættere på, så de faktisk står her sammen med basen, så skærmen ligesom kommer tættere på en, så man er lidt bedre for den her surround-oplevelse, hvor alle skærmene går rundt om en. Rigget og stativet, det er Next Level Racing. Så det er deres model, som vi har kørt med her, sammen med sædet. Der er flere forskellige Next Level Racing sæder, så hvis der man ikke er til det her sæde, så er der også andre sæder. Den er lidt mere kompakt, og er man en større person, så er man også for andre sæder. Så er det Asetek Invicta Bundle, så det er forrettet Invicta basen og Invicta S-pedalerne. Invicta S-pedalerne, det er, hvor de er splittet. Man kan også købe dem uden splittet, og så er de billigere. Det er bare dyre, fordi der pedalerne skal dele i to. Ja, det giver ikke ret meget mening. Men hvis der man godt kunne tænke sig det her sæt, hvor man får alle tingene i dele, så koster det omkring 50.000 kroner. Og det eneste, du selv skal have, så det er en computer. Og det er, hvis du samler selv, men hvis der man har lyst til, at man godt kunne tænke sig, at nogen får os af, eller det bliver så ikke os, men det bliver nogle andre, nogle af de ansatte, som kommer ud og samler og sætter det her op hjemme ved dig, og sætter, altså det er klar, ligesom Simon her, og selvfølgelig har kablerne kørt pænere og det her. Så har man også mulighed for det, så skal man bare gå ind på vores hjemmeside, og så ind på vores simracing, og så der nederst, der kan man kontakte os. Så har man også mulighed for, at det er med computer og sådan noget. Det koster selvfølgelig en del mere, fordi det er en stor service, og skal samle alle de her dele her. Det tager rigtig lang tid at samle, levere, montere og sætte det hele op for en. Så derfor så er det en smule dyrere, men så får man også et plug-and-play-løsning leveret direkte hjemme hos en. Og computeren, den følger med. Det bliver ikke sådan en computer her, det bliver lidt mere stilren computer. Vi kan godt lide noget RGB, så hvis du også godt kunne lide noget RGB, så kan du også få en RGB-computer, det koster lidt mere. Det er alt, hvad jeg har at sige om det her bundle her. Jeg tænker, Simon han er faktisk også ved at være færdig, så det må faktisk være min tur. Simon, hva? Nu er det altså også min tur. Nu har du kørt i 4 timer. Ej, skal du lov til at komme mål? Okay, så er det mig. Flyt dig. Okay. Hvad laver du? Hvad har du lavet? Vi skal til at arbejde nu. Du slukker ikke computeren! Og vi skal arbejde nu. I gang! Kom så! Så slukker jeg computeren! Jeg har brugt så lang tid på at sætte det her op! Kommer han ikke at tænde igen noget? Men hvis I også synes, det er synd for mig, at jeg ikke kan få lov til at køre, selvom jeg har bygget det hele, så skriv lige ned i kommentaren, så ved jeg også, at du har kigget med til slut på den her video. Og så ses vi bare i næste video. Tusind tak, fordi du har set med. Og nu skal jeg finde Simon, så jeg kan få koden til den computer, så jeg kan få lov til at spille. Tak fordi I har set med.